10 minutter efter er Randers' Sabah Ljubljanidze både hurtig og skarp, og han skyder problemfrit udenom Lyngbys målmand og 1-0 til Randers. Et kvarter efter er den gal igen, og Randers laver næsten samme nummer. Endnu en lang aflevering til Sabah Ljubljanidze, som denne gang flabet vipper den over Oscar Snore, og stillingen er nu 2-0. I anden